Ja, det var så meningen, at jeg skulle optage, hvad det var, der skete til Tobias' LAN-fødselsdag. Men fordi jeg glemte at trykke på en knap, så gik det ikke lige helt som det var planlagt, det skulle. Desværre, så I kan få lov at se i starten, hvordan det lige gik. Hej. Hej. Ja, mig og Mathias lige fødselsdag, og Andreas sidder derhjemme og keder sig. Andreas er sådan lille. Ja, totalt random. Andreas er skin, ja. Men der var der alligevel højt humør, da da vores killing spree bare blev højere og højere, da vi bare voldførte dem helt af banen. Men vi kan egentlig bare sige, at det endte egentlig bare med, at vi fik voldført dem hardcore. jamen, vi tabte det. Hold nu kæft. Det vi gør indtil videre. Mathias? Alle forslag. Now when I was a little boy